Jeg er nu i gang med at strikke rib på min hals her. Jeg har sat maskerne fra forstykket tilbage på min pind, eller det har de faktisk været hele tiden, men det kan også være, at du har sat dem til hvile i et garn, ligesom jeg har gjort med bagsiden af halsen her. Så skal du sætte dem tilbage på pinden. Når du har sat forstykket tilbage på pinden, så skal du til at samle masker op hele vejen her hen til bagstykket, hvor du sætter de her masker tilbage på pinden her. Og så til sidst samler du masker op hele vejen hen til forstykket igen. Jeg er nu kommet til mine ærmer, og jeg skal til at samle masker op. Og jeg vil lige vise, hvor du skal samle masker op. Først vil jeg vise, at her i kanten af vesten, der ligger der en kantmaske. Eller i kanten af ærmet ligger der en kantmaske. Her er bagsiden. Her er kantmasken. Og her er retsiden. Så det er den aller yderste kant, der ligger her. Hvor der ligger en masse V'er hernede af. Og det er lige ved siden af den her yderste kantmaske, at du skal samle masker op i hvert andet hul. Og når du samler masker op, så skal du gøre det ved siden af retmaskerne. Ved siden af de her V'er, så du skal ikke gøre det i V'erne, altså dernede i. Du kan se der, hvis du vender vesten rigtigt, så er det V'er, der ligger hernede af. Et V her, et V her, et V der. Her i de her huller skal du ikke samle masker op. Du skal i stedet for samle masker op ved siden af V'erne i de huller, der ligger der. Og heller ikke i kantmasken. Så det er mellem kantmasken og masken. Så det er faktisk den linje, der ligger lige her. Hvor du så skal samle op i hver andet hul. Så det er der, så er der et hul der. Så skal du igen samle op der, og så videre. Så jeg har min kantmaske. Jeg har mine masker, der ligger her i de her V'er. Og så har jeg det sted, hvor jeg skal samle masker op. Det er der. Og det er der. Jeg hopper et hul over, og så er det der. Og så videre. Og måden du gør det på, det er, at du tager din snor her, som garnsnor, som går ned i garnnøglen. Og så går du ned ved et andet hul, ved siden af kantmasken, og ikke i masken. Og så trækker du snoren igennem her. Sådan der. Det kan godt drille, men så kan du også gøre det med en hæklenål. Så du har ligesom snoren her. Den lange ende. Ellers løber du hurtigt tør for garn, hvis du bruger den ende. Du bruger den lange ende, og så hopper jeg den maske over. Fordi jeg jeg hopper den maske, det hul over. Fordi jeg kun skal samle op i hver andet hul. Så jeg samler op i det hul. Jeg hopper det hul over. Og så går jeg ind i det her hul. Går om og fanger garnet ved at snutte rundt om. Og trækker garnet gennem hullet. Jeg hopper over det hul. Jeg går ind i det hul. Tager garnet rundt om og trækker garnet op igennem. Nu har jeg 3 masker her, og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt i mit ærme, indtil jeg når herhen igen. Så har jeg samlet det antal masker op, som jeg skal. Jeg vil lige vise, hvordan du også kan samle op med en hæklenål. Der går du bare ind i det hul, du er kommet til. Så går du om og griber fat om garnet. Trækker igennem med hæklenålen. Tager din garn. Eller tager garnet op på pinden, strammer til. Og sådan kan du fortsætte rundt med hæklenålen. Når du har samlet alle maskerne op rundt i ærmet eller halsen, fordi det er jo på samme måde, du samler masker op, så skal du lige tælle dine masker rundt i ærmet eller halsen, hvor mange masker du har, så du sikrer dig, at det stemmer overens med det, der står i opskriften. Det vigtigste er sådan set, at du har et lige antal masker, fordi når du strikker rib, så skal du have et lige antal masker. Når du har samlet alle maskerne op, så skal du også lige sætte en maskemarkør, så du ved, hvor du startede ind. Og så går du egentlig bare i gang med at strikke det antal runder rib, som opskriften angiver.
Hvis du har en lidt for lang ledning på din strikkepind til at strikke dit hals eller dit ærme ligesom mig, så kan du bare lige gøre sådan her. Og trække noget af ledningen ud løbende. Og så strikker du bare først de masker, der er her. Og så når du når hen til, at der ikke er flere masker tilbage her, så går du igen hen på midten og trækker cirka i midten af alle dine masker og trækker ledningen ud, ligesom du lige gjorde nu. Og så strikker du egentlig bare rundt på den måde. Når du strikker rundt på en nålepind med en lang ledning her, så når du til et sted, hvor der ikke er flere masker tilbage på strikkepinden her, som jeg gør nu. Så gør du simpelthen bare lige sådan her igen. Du tager cirka på midten her af dine masker og trækker ud igen. Så kan du igen strikke her. Og sådan, det fortsætter egentlig bare rundt i det omrang, som der står i opskriften. Jeg har nu strikket det antal omgange rib, der er angivet i min opskrift, og jeg er nået til omgangs begyndelse, så jeg fjerner maskemarkøren, og nu skal jeg til at lukke af. Du kan lukke af ved italiensk aflukning, eller du kan vælge den nemmere måde at lukke af på, som er denne, som jeg helt klart vil anbefale, hvis du er helt nybegynder. Det gør du ved at lukke af på samme måde, som du har gjort det da du lukkede af ved ærmet, da du lavede hul til ærmet. Men fordi der er strikket rib her, så skal du, i stedet for at strikke 2 retmasker, så skal du strikke en retmaske. Og så kan du se, der ligger en vrangmaske her. Det kan du se på grund af den boble, der ligger lige her. Så strikker du vrang. Og når du har 2 masker på din højre strikkepind af rundpinden, så går du om i den bagerste maske og trækker den hen foran den anden. Så ligger der en ret maske her. Strikker den ret. Trækker den her henover den anden maske. Du skal passe på med at lukke for stramt af, fordi så kan dit ærme godt kunne blive lidt for lille. Men du skal altså følge ribben, så du skal strikke vrang i vrangmaskerne og ret i retmaskerne. Og så skal du på højre pind trække maskerne hen over hinanden, så du får sådan en fin aflukning her. Det gør du hele vejen rundt. Nu har jeg lukket af hele vejen rundt, bortset lige her fra den sidste maske, så jeg laver lige en lykke, så jeg også kan lukke den sidste maske af, og så trækker jeg den rigtige maske hen over lykken. Så trækker jeg op i snoren, og så klipper jeg snoren, så strikker jeg pinden ud og hiver op. Så har jeg lukket af. Så tager jeg min hæftenål lige om lidt og tager nålen i her, og så hæfter jeg bare ned her. Jeg sørger lige for at hæfte over med nålen her. Jeg viser det lige. Nu har jeg taget en hæftenål i brug her, og jeg har taget garnet gennem min hæftenål, for at der ikke kommer et hul her i mit arbejde. Så sørger jeg lige for at tage min hæftenål igennem en maske her. Og træk garnet igennem. Sådan der, sådan så mine linjer nu passer sammen. Så strammer jeg til.
Så gør jeg på bagsiden her. Og så syr jeg bare ned igennem de her huller her. Det er lidt tilfældigt, hvad jeg lige gør. Sådan der. Nu har jeg også tråden her fra her, da jeg startede omgangen. Så binder jeg lige en knude og klipper. Sådan hæfter jeg alle mine ender på min vest, og så lige om lidt, så har jeg en færdig vest.